Bringer du over kanalopbygningen på din YouTube-kanal, eller har du måske bare klikket dig hurtigt igennem den? Du kan ikke lige med her. Og det her kan faktisk være en af grundene til, at din kanal ikke performer, som du håber. Mange synes, at den her del er kedelig, og det gjorde jeg også til at starte med. Men tro mig, det virker, når man gør det ordentligt. Jo bedre YouTube forstår din kanal, jo nemmere er det for platformen at finde det rigtige publikum til dine videoer. Så lad os lige fikse det. Hey folkens, mit navn er den usynlige YouTube-konsulent. I dag bygger vi fundamentet på din YouTube-kanal, og det er faktisk her rigtig mange begår deres første fejl. Mange går direkte til at lave videoer, men sandheden er, at hvis YouTube ikke forstår, hvad din kanal handler om, hvem du taler til, og hvorfor dine videoer er relevante, så er det næsten umuligt at få stabile visninger, uanset hvor gode dine videoer er. Så uanset om du er helt ny, eller du allerede har uploadet 50 eller 100 videoer, så er der noget her, du kan bruge. Lad os komme i gang. Vi starter med kanalbeskrivelsen. Her ser du min YouTube-kanal. Jeg trykker på tilpas kanal og kommer ind til beskrivelsen herinde. Det herinde, det er ren SEO. Din kanalbeskrivelse hjælper både YouTube og Google med at forstå, hvad du laver, hvem du hjælper, hvilke emner du dækker, og hvorfor dine videoer er relevante. Du har maks 1000 tegn. Jeg har brugt 977, og jeg er faktisk nødt til at slette noget af den tekst, jeg lavede til at starte med, for at nå under de 1000 tegn. Skriv naturligt, men brug mange ord, der beskriver dit indhold. Ikke fordi mennesker skal læse det, men fordi det giver algoritmen langt bedre signaler. I mit tilfælde vil det være: her lærer du YouTube-strategi, thumbnail design, SEO, titler, visninger, retention og hvordan du bliver bedre som content creator. Den slags tekst gør det langt lettere for YouTube at finde ud af, hvem din kanal skal anbefales til. Selvfølgelig er det ikke 1000 tegn, som jeg lige nævnte der, men noget i den stil. Okay? Så det hjælper dig med at blive fundet på YouTube. Profilbillede og banner. Dit profilbillede følger dig overalt. I kommentarer, i anbefalinger, i notifikationer og når du dukker op i søgninger. Så hold det enkelt. Brug gerne 1-2 farver. Ikke så meget rod. Ingen detaljer, der ikke kan ses i en lille format. Dit YouTube-logo skal være 800 x 800. Banneret. Det skal på 2 sekunder fortælle, hvem du er, hvad du tilbyder, hvorfor folk skal følge dig. Det her er dit første indtryk, både for nye seere og for YouTube selv. Som du kan se her, har jeg lavet et logo. Meget simpelt og meget enkelt. Og det fortæller, at jeg måske har noget at gøre med YouTube. Og det er okay tydeligt til, at man kan se det i kommentarfeltet, hvis jeg nu for eksempel skriver en kommentar på en anden video. Og man kan se, at det er rødt og hvidt. Der er sådan okay kontrast imellem de to, så det er tydeligt at se, hvad det egentlig er, der bliver vist på mit logo. Og så er der heller ikke mit ansigt på, men en person, der måske har tænkt sig at være faceless. Jeg har valgt at være faceless, fordi jeg gerne vil vise jer, at det kan I også sagtens være og få succes med YouTube, selvom I ikke viser jeres ansigt. Hvis I springer op til mit banner, så står der, hvad den her kanal hedder, den usynlige YouTube-konsulent, og meget kort beskriver lige nedenunder, at her får du optimeret indhold og har mulighed for at blive bedre til at få organisk vækst. Og det her banner har jeg lavet i Canva. Begge ting er gratis, så det kan du også gøre, hvis du har lyst til det. Så springer vi videre til der, hvor magien virkelig sker. Det gør den inde i YouTube Studio. Vi kommer frem på kontrolpanelet som det første her, og det skal jeg nok fortælle jer mere om på et andet tidspunkt. Vi springer videre til det, der hedder tilpasning, for hernede forneden, det er bare en lille detalje det her, men det kan godt give flere abonnenter faktisk. Og her springer vi ned til det, der hedder videovandmærket, som er hernede. Og der har jeg tilføjet et logo, hvor der simpelthen bare står subscribe på. Og det her vandmærke, det vil så poppe op nede i højre side, som vist på billedet her. Enten når videoen er ved at nå til ende, så jeg har sat den på i slutningen af videoen, det kunne jeg godt tænke mig der. Eller noget, der hedder tilpasset starttidspunkt. Og det har jeg faktisk på en af de andre kanaler, jeg har, som klarer det rigtig godt. Der har jeg faktisk sat den til, at den skal poppe frem efter 5 sekunder. Så kan du også vælge, at den skal være der hele videoen. Det er der nogen, der synes er træls, så det vil jeg ikke anbefale. Så jeg har sat den til i slutningen af videoen. Vi springer videre. Vi skal ind til det, der hedder upload-standarder.
Og det her, det er simpelthen så undervurderet en feature på YouTube, og jeg vil virkelig anbefale alle at bruge den her. Nu står der så godt nok en videotitel her i forvejen. Det er egentlig bare for at vise jer, hvordan det kan se ud. Men den her, den skal helst stå tom hver evig eneste gang, du laver en video. Og det skal den, fordi at du ikke har tænkt dig at skrive den samme titel ved hver video. Så kan det godt være for eksempel, at du er, lad os sige, du er DJ, og du laver nogle livesets, som du lægger op, eller nogle mixes, du lægger op på YouTube. Og du så er nået til, jeg ved for eksempel, at jeg mener det er Tiesto, der har noget, der hedder Club Live. Og der laver han for eksempel, det hedder ikke lige præcis det her, men der står der så sådan et eller andet med, at han er nået til mixet nummer 304. Så 304 og Club Live, det står der som standard, fordi så ved han bare, at han skal gå ind og lige ændre den her til nummer 5 næste gang, og han ved, der skal stå Club Live, og så skriver han, det ved jeg sgu ikke, featuring, det kan være Morten, David Guetta, eksempel. Det her, det har han som standard. Giver det mening? Det håber jeg, det gør. Godt. Men der skal ikke være noget ved mig der, fordi hver gang, at jeg skriver en videotitel, så er det altid noget nyt, der skal stå der. YouTube giver dig muligheden for at lave 100 tegn. De 100 tegn skal du ikke bruge. Det performer bedre, jo kortere dine videotitler er. Man skal nemlig tænke på, at de seere, som sidder og kigger på YouTube, man skal se dem som værende dovne. De har ikke tænkt sig at læse 100 tegn. Jo mere kort og konkret din videotitel er, jo bedre vil den performe. Så springer vi videre til beskrivelsen, og det her, det er super lækkert, fordi her kan du jo tilføje links, sociale medier. Hvis du har nogle affiliate-aftaler, så kan du også tilføje dem her. Du kan skrive, jeg har valgt at skrive, at ved min kanal, der bliver du bedre til at forstå YouTubes algoritme, SEO og indholdsstrategi og alt det her ting har jeg skrevet her. Og så har jeg skrevet mine kontaktoplysninger, så hvis man gerne vil lave et samarbejde med mig, jamen så er min mail lige her, så kan man skrive til mig. Ja, så det er super, super vigtigt. Der er også nogen, der tilføjer nogle keywords til sidst. Så keywords, der kunne for eksempel være dansk YouTube-strategi. Jeg har valgt ikke at gøre det her, så længe du bare laver en rigtig god videobeskrivelse, og du bruger rigtig mange af de her tegn, jamen så skal den nok komme til at performe rigtig godt. Ops, det er lige vigtigt at nævne, at det gælder primært etablerede YouTube-kanaler, hvor YouTube allerede har indsamlet data nok til at forstå, hvem målgruppen er, og hvem videoerne skal vises til. Og til jer nye YouTubere derude, det kommer. Tålmodighed. Jeg synes 738 er ret så mange tegn, selvom du kan lave helt op til 5.000. Jeg har ikke set nogen, der endnu har brugt 5.000 tegn. Så er det fordi, at man har skrevet en lyrics på en sang, for eksempel en tekst til en sang eller et eller andet. Så kan du godt nå helt derop. Men jeg har endnu ikke set det endnu. Jeg har skrevet det, der er mest relevant. Og igen, som jeg har sagt tidligere, husk nu ikke at skrive noget, som bare for at få noget fyld. Det duer simpelthen ikke. Du skal huske på, at du ikke skal forvirre YouTube og vildlede det fra det content, som du egentlig lægger op. Så det er ikke lige meget, hvad du skriver her. Hvis du kun har 4-5 linjer, og du ikke kan komme på mere, jamen så tag brug af eventuelt ChatGPT. Det kan være, at du får noget inspiration derfra. Men lad være med at skrive noget, som ikke har noget med din kanal at gøre. Fordi det vil virkelig det vil ødelægge din performance. Der er der også lige en anden ting, som er ret vigtigt, og det er det her med, at man også lige skal huske på, at det ikke er lige meget, hvornår på dagen, at din video kommer ud. Hvis nu for eksempel du vælger at lægge en video op klokken 2 om natten, så er det jo ikke rigtig mange. Der er jo ikke særlig mange, der vil se den på det tidspunkt. Så der vil den ryge længere ned i YouTube-feedet, når det er, de kommer til at kigge på YouTube, når de står op om morgenen. Så er du bare længere nede i hierarkiet, hvis man kan sige det på den måde. Men det er meget mere teknisk del. Det skal jeg nok komme meget mere ind i min anden video. Men læg det op for eksempel klokken 10, så YouTube lige kan nå at 10 om morgenen, eller formiddagen, så YouTube lige kan nå at finde ud af, hvem er det, den her video, den skal skubbes ud til. Hvad handler den her video om? Den skal jo ind og læse alle de her ting. Hvad sker der? Hvad siger du i videoen? Hvad sker der af billeder og alle de her ting, de videotitler og så videre, thumbnails og sådan. Og det tager gerne lige YouTube de her 1,5 til 2 timer om at finde ud af, okay, nu tror jeg er ved at vide, hvem den egentlig skal skubbes ud til. Så når der så går de her 1,5 til 2 timer, så rammer vi jo frokosttid omkring klokken 12.
Og der er mange, der sidder med telefonen lige og skal tjekke den, når de sidder på arbejde. Så her vil det vil være sådan et rimelig passende tidspunkt at lægge den op på. Hvis du godt kunne tænke dig, at det var sådan efter arbejde, at folk skal se din video, så vil jeg nok faktisk først lægge den omkring, så den performer allerbedst klokken 19, når folk har spist aftensmad. Fordi når folk kommer hjem fra arbejde, jamen så er det i hvert fald dem, som har børn, de har ikke lige tid til at sidde og glo på YouTube. Så de kan nok først se det klokken 19. Hvis det er det yngre publikum, jamen så læg den op. Hvis du har tænkt dig at ramme børn på mellemtrinnen, for eksempel 4., 5., 6. klasse, 7., 8., 9. 9. udskoling, 10. udskoling, så vil jeg lægge det op klokken 3, fordi så ved man, at alle har fået fri fra skole. Der er selvfølgelig også de unge studerende. Dem kan du også ramme på det tidspunkt, tænker jeg. Men for at være sikker og for at ramme så mange som overhovedet muligt, så vil jeg helt klart anbefale, at den skal performe fra klokken 19 af. Når du lægger den op klokken 5, så har den lige de der 2 timer til at ælte dejen, og så er brødet simpelthen klar klokken 19. Tags er heller ikke lige meget. Du har 500 tegn, du kan bruge her. Jeg har brugt 301. Og det er simpelthen fordi, at igen, det er ikke lige meget, hvad du skriver i det her felt. Du skal huske at passe på, at du ikke må vildlede dine seere. Så du skal ikke bare skrive, hvis det her, nu handler mit jo om at blive bedre til YouTube. Jeg skal ikke skrive YouTube, eller Analytics, eller ja, sådan noget der. Fordi hvis du bare skriver YouTube Analytics, så er det ekstremt bredt. Så ved YouTube ikke, hvad er det, du vil med den her video. Analytics, jamen det kan være Analytics i mange ting. Det kan være Google Analytics eller noget andet. Og er det på dansk, eller er det på engelsk? Hvad er det, hvor vil du hen med den her video her? Så det er super vigtigt, at du ligesom skriver noget, som fortæller lidt mere om det content, du laver, som for eksempel YouTube-kursus eller dansk YouTube-kursus, selvom det er som sådan ikke et kursus, det her. Bliv bedre til YouTube, min virksomhed på YouTube, bla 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 bla. Og jeg kunne godt tilføje nogle flere, så jeg skal lige have bygget lidt videre på den her sektion. Jeg kunne godt tænke mig at nå op på de 500, men igen, kan jeg ikke komme på mere, så skal jeg ikke skrive mere, fordi det vil bare ødelægge din performance. Så springer vi videre til avancerede indstillinger. Og herinde, der står min åbenbart til spil. Det skal den ikke. Den skal stå inde under den her kategori, der hedder uddannelse. Hvad er det for et videosprog? Jamen, jeg snakker dansk. Sprog i titel og beskrivelse, jamen det er også dansk. Så det der også på dansk. Så er der undertekstcertificering. Lad den bare stå på ingen. Hvis du gerne vil vide noget mere om det, så vil jeg rigtig gerne fortælle om det. Jeg tænker, det bliver en anden video. Jeg vil også gerne fortælle om Creative Commons og tilskrivning her, hvis du gerne vil vide noget mere om det. Men det springer vi lige over i den her omgang. Skriv det i kommentarfeltet, hvis I gerne vil vide noget mere om det. Det kan jeg godt lave en video omkring. Vi springer ned til kommentarfeltet. Og det vil du selvfølgelig gerne have til. Kommentarerne er simpelthen vigtige i forhold til din performance af din video også. Og jeg vil gerne råde dig til at svare tilbage på alle de kommentarer, som du kan. Hvis du ender ud med at blive en meget stor YouTuber, så vil der komme rigtig mange kommentarer, så kan du selvfølgelig ikke, og så har du ikke tid til at svare dem alle sammen, det er klart. Men i starten i hvert fald, husk at svare på dem alle sammen. Det er super vigtigt. Skulle der komme en klap her den, og som hund i røven over, at du har lidt flere visninger eller følgere, end han har eller hun har, så bare ignorer hans kommentar. Hvis det bare er for at skabe drama eller et eller andet, så slet den. Det har du muligheden for, så bare gør den. Så har vi moderering. Der kunne den egentlig godt stå på ingen, men jeg har ikke tænkt mig, at folk går ind og skriver n-ordet eller et eller andet meget upassende. Det skal simpelthen ikke være inde på mine videoer. Skulle der nu slippe nogle upassende ord igennem, så vil jeg anbefale, at du rapporterer vedkommende for forkert sprogvalg, eller jeg ved ikke lige, hvad det hedder. Det er lang tid siden, jeg har skulle gøre det, men jeg har oplevet, at jeg skulle gøre det en gang på en af mine andre kanaler, men det er jo så ikke fordi, at det var upassende ord, der blev skrevet, men andre, der udgav sig for at være mig og henvise til en Telegram-server, og det er jo kæmpe scam, og dem er der desværre mange af, men dem fik jeg også rapporteret og har ikke set nogen siden. Så det er lang tid siden, jeg selv har skulle gøre det, men jeg vil anbefale dig at gøre det, og hvem ved, det kan jo faktisk være YouTube går hen og belønner dig, fordi du er med til at rydde op på deres platform. Så jeg trykker på almindelig, så der står så hernede under tilbagehold potentielt upassende kommentar. Der går YouTube så ind og finder ud af, okay, er det noget, jeg vil acceptere inde på min kanal, det som vedkommende har skrevet her, så kan jeg så vælge at sige, ja, den er god nok, eller også at sige, nej, YouTube, fedt, at du lige fandt det der, det gider jeg faktisk have, den vil jeg godt have, du sletter. Og den vil du få i dine notifikationer heroppe.
i klokken heroppe. Vi går ind under kanal, under grundlæggende oplysning, jamen så fortæller du, hvor du bor henne, og har mulighed for at skrive nogle flere søgeord. Jeg har kun valgt at skrive 1 på det tidspunkt. Du har også muligheden for at skrive 500, så jeg kan godt se, at jeg skal have skrevet lidt flere. Hvis vi går ind under avancerede indstillinger, så står der normalt standard til nej. Denne kanal er ikke lavet til børn. Jeg uploader næsten aldrig indhold, der er lavet til børn. Vælger du at trykke ja, i stedet for at den er lavet til børn, så skal du bare vide én ting. Og det er, at du kan stadigvæk godt tjene penge på dine videoer, men ikke personlige ads. For eksempel, så er det sådan noget som annonce for legetøj, fordi videoen handler om Lego. Men du kan ikke tjene penge på personaliserede annoncer. Det er fordi, at YouTube ikke må track børns adfærd på nettet. Og så falder din, RPM og CPM også meget mere markant. En normal video vil give omkring de der $2-10, og Made for Kids, som det jo hedder, hvis det er, du trykker på ja, den vil give omkring de der 0,20 til 1,50 dollars deromkring. Der er der også nogle andre konsekvenser, hvis du vælger at trykke på ja, så mister du også muligheden for, at andre de kan kommentere på din kanal. Community posts kommer ikke til at eksistere mere. Notifikation klokken fra abonnenter. Du kan heller ikke lave endscreens. Du kan heller ikke tilføje det, der hedder infocards. Det kommer jeg også til senere hen. Mulighed for at blive vist i mange feed-typer og mange flere ting. Så hopper vi videre til adgang til funktioner. Og her er der rigtig mange, der tror, at man skal tjekke alle de her 3 ting af, for at kunne komme til at tjene penge på sine visninger på YouTube. Og det er altså ikke rigtigt. Det behøver du faktisk overhovedet ikke. Det eneste, der er nødvendigt at opfylde, det er simpelthen kravene til YouTube Partner Program. Adgang til funktioner påvirker ikke, om du kan blive monetiseret, men nogle af funktionerne gør det selvfølgelig lettere for dig at vokse, hvis du får aktiveret de her ting. Så ryger vi ned til tilladelser, og her har du simpelthen mulighed for at tilføje en administrator til din kanal, og det kan eventuelt være en manager eller en redaktør, som er begrænset, undertekstredaktør, seer begrænset. Og hvis nu for eksempel jeg er en virksomhed, som ikke har tid til at sidde og lave de her videoer selv, og har bestilt en content creator til at gøre det, eller en til at stå for sin YouTube, som nogle virksomheder også har mig til at gøre, så kan man trykke på den, der hedder Manager, og så kan man tilføje den her Content Creator eller YouTube-konsulents mail, og så kan du simpelthen sende en invitation. Så kan man trykke udføre og gem. Så bliver der sendt en mail hen til eksempelvis mig. Den kan jeg så trykke på, og så kan jeg trykke acceptere. Og så har jeg simpelthen adgang til denne her virksomheds YouTube-kanal. Og her har jeg så muligheden for at uploade videoer fra den, og jeg har mulighed for at lave kanalbeskrivelser og alle de ting, jeg lige har vist jer. Det har jeg simpelthen mulighed for at lave for den her virksomhed, som lige ikke selv skal stå for det. Så går vi ned til fællesskabsmoderering. Det er også sådan meget simpelt. Det her det er egentlig bare standard, og det lærer også være på standard. Det har vi også været igennem før, det her med, hvad må folk skrive og sådan noget. Men det er sådan også primært til, for eksempel hvis du er på live-chatten, om du vil tilbageholde nogle beskeder eller noget, som jeg har ikke tænkt mig at være live på noget tidspunkt på den her kanal her. Så den lader jeg bare stå til standard. Men går man herned, så er der faktisk en sektion, der er rigtig god. Skriv de ord, som du ikke vil have, at andre skal se. Jeg har tilføjet nogle ord her, men det er nogle ord, jeg ikke rigtig vil sige på min video, fordi at vi skal lige huske, at AI de også analyserer, hvad man siger i ens video og sådan nogle ting. Og jeg tænker selv, du kan komme frem til de ord, som jeg kunne sige højt her, men ikke har tænkt mig at gøre det. Så tænk på de ord, som du ikke har lyst til, at folk skal skrive i kommentarfeltet eller på din live, fordi alle de der ting, du skriver her, det vil YouTube automatisk blokere, så folk ikke kan skrive den. Så går vi ind under aftaler, og herinde, der står der ved mig, sjovt nok, fordi at det er ret nyt, at jeg starter den her kanal, der står der, AI-brug af tjenesten er underlagt YouTubes servicevilkår for flere oplysninger. Det gør der, fordi at jeg kun har adgang til den basale aftale, som alle YouTube-brugere automatisk er omfattet af. Så derfor viser YouTube ingen andre aftaler endnu. Og det er fordi, jeg ikke er en del af YouTube Partner Program, og fordi jeg ikke blev inviteret til at acceptere et monetisering modul
eller at min kanal ikke har unlocket noget avanceret indtægtsfunktioner endnu. Så det er 100% normalt for kanaler, der endnu ikke er kvalificeret til monetisering. Men når jeg når mine 500 subs og mine 3000 visningstimer, så vil YouTube bede dig om at acceptere følgende i rækkefølge. Regler for betaling, dine rettigheder som creator, hvornår du kan få udbetalinger og krav om overholdelse af retningslinjer. Og du kan ikke gå videre i processen uden at acceptere den. Efter de her base terms, så bliver du inviteret til at aktivere de specifikke moduler, der giver dig indtægt. Og de vigtige, det er for eksempel Watch Page Monetization Module, som vedrører indtægter fra almindelige videoer. Og det er sådan noget som reklamer på dine videoer, indtægt fra YouTube Premium brugere, altså dem, der betaler for at bruge YouTube. Så er det annoncer på livestreams også. Og det her, det er det vigtigste modul, hvis du laver lange videoer. Så er der Shorts Monetization Module. Så hvis du laver shorts, så giver det her der reklameindtægter fra Shorts feed, og YouTube Premium indtægter for brugere, der ser dine shorts. Så er der for eksempel også Fan Funding Terms. Den aktiverer funktioner som Super Thanks, Super Chat og Super Stickers og kanalmedlemskaber. Og de giver dig direkte betalinger fra publikum. Så er der Shopping Monetization eller Affiliate Program, og det er jo så valgfrit, men det tilbyder de så også. Og det dækker så mulighed for at tagge produkter i videoer. Det giver dig mulighed for affiliate indtægter fra produkter, du promoverer, og så tilbyder der integrerede shopping-funktioner. Det er så ikke alle lande, der har det endnu, men Danmark er ved at få flere af modulerne. Så er der det, der hedder AdSense. YouTube de sender dig også videre til oprette Google AdSense, som giver dig muligheden for at tjene penge på dine visninger. Jeg vil til at afslutte den her video. Så hvis du sidder derude med nogle spørgsmål, eller 2 eller 10, så stil dem endelig. Der findes ikke nogen dumme spørgsmål, der findes kun dumme svar. Vi ses i næste video. Hej.